Hej, jeg hedder Patricia Højbo. I dag der skal vi snakke om det, der hedder tilladende tanker. Tilladende tanker er noget, som vi kender fra hele misbrugskonceptet. Så det er faktisk ret alvorligt, men jeg tror, at selvom vi ikke er misbrugere, så kender vi også til det her med tilladende tanker. Du kender garanteret til, at din hjerne begynder at tale til dig. Hvorfor? At du virkelig, virkelig gerne må, og med alle mulige gode grunde, spise det her chokolade. Hvorfor det er, der ikke sker noget ved det. Hvorfor det ikke gør noget at tage det her ekstra glas vin, eller spise den her pose flæskesvær. Eller hvorfor du har fortjent en dessert, eller hvorfor at det har at det her snoller her, som ligger i skabet, at det er lige noget for dig, fordi nu har du haft en virkelig hård dag. Det er det, som hedder tilladende tanker. Det er tanker, som saboterer vores mål og forhindrer os i at leve vores at udleve vores fulde potentiale. Jeg er sikker på, at du har en drøm om at opnå noget andet. Der er en grund til, at du ønsker dig nogle andre resultater i dit liv. Der er noget, du kan forestille dig. Der er noget, du kan se for dig. Når jeg har tabt mig 30 kilo, så er jeg det her menneske her. Så ser jeg sådan her ud, og så føler jeg sådan her, og så kan jeg sådan her, og der er en masse ting, du tillægger det. Og på en eller anden vis, så får vi saboteret vores mål ved, at vi lytter til de her tilladende tanker. Og det kan faktisk virke rigtig, rigtig voldsomt. Nogle gange kan det være næsten umuligt at få stoppet de her tilladende tanker. Der er et rigtig, rigtig godt råd, som jeg gerne vil give dig. Det er at flytte dig ud af situationen. Så lad os sige, at du ligger på sofaen, og du hører de her, var der ikke lige noget snoller der inde i skabet, og det er en rigtig, rigtig god idé, hvis du lige tager det. Det har også været en hård dag, og de var også træls, og manden er også en idiot, og børnene er også umulige, og nu skal jeg lige trøste mig selv. Hvis du flytter dig ud af situationen, altså laver det, der hedder et skifte, så vil du generere, så vil der ske noget andet. Fra hele psykologien, der kan vi lave sådan nogle, vi kan lave sådan nogle højlyde, hvor man lige, eller klapper, okay, holder jeg telefonen i hånden, så kan jeg ikke lige klappe. Men hvordan vi ligesom bliver rystet ud af den her nedadgående spiral, som vi er i, hvor vi bare kører ned i, vi får det dårligt, vi er grundene til, og det er rigtig godt og en god idé og alt det her. Men det man kan gøre, det er, at man kan flytte sig ud af det. Man kan gå ud på toilettet og kaste koldt vand i hovedet, og det lyder åndssvagt. Eller man kan gå uden for døren og ryste sig. Eller man kan ringe til en ven. Eller man kan hoppe i sengen. Gå i bad. Gør noget andet. Det vil bryde det. Og jeg ved godt, det lyder fuldstændig tåbeligt, fordi når man har den her craving, og man får det også dårligt med sig selv, og hjernen kan komme på alle de her gode grunde og til det, men samtidig med, at vi får det faktisk rigtig, rigtig dårligt, får en dårlig følelse indeni, så er det altså smart at lave et fysisk skifte, som også vil resultere i et tilstandsskifte. Du vil skifte din tilstand, din mentale tilstand. Fordi du ved jo godt, at hvis det er, at du lytter til de her tilladende tanker, og handler anderledes, så resulterer det i, at du slår dig selv oven i hovedet, og du får det rigtig dårligt med dig selv, og du får spoleret de her resultater, som du ønsker dig, og du kommer længere væk fra drømmen. Så det er rigtig, rigtig smart at lave et tilstandsskifte. Det man også kan, det er, at man kan spørge sig selv, kommer jeg tættere på mit mål, eller kommer jeg længere væk fra mit mål?